Hej, det er Darren Ace her, og i dag tænker jeg på at lave en personlig video, sådan, så du kan lære mig bedre at kende, så vi kan lære hinanden bedre at kende. Og jeg tænker, det er min historie med dig, sådan, så du kan se, hvad er det, jeg har lavet, og hvad er det, der fik mig egentlig der, hvor jeg er lige nu. Jeg er øjeblikket lige vendt hjem fra Bangkok, fra Thailand. Jeg har i min forældres crib. Fladskærm lige bag mig. jeg passer min forældres dejlighed, fordi i øjeblikket lige ud at rejse i et par måneder, så... Her hjemme i mit eget værelse, hvor det hele startede faktisk. Det er meget sjovt at være her tilbage igen i et par dage. Haft en masse piger heroppe, det tror jeg ikke mine forældre bliver glade for. Så jeg håber ikke, de ser den her video. Men i hvert fald, jeg har begyndt med at fortælle, hvem jeg er som person. Og hvad er det, der har gjort, at jeg er blevet motiveret til at arbejde med coaching. Og hjælpe en masse mennesker, når det kommer til dating og bare generelt personlig udvikling. Jeg er en helt normal gymnasiedreng, som ikke havde nogen som helst form for selvtillid, ingen selvværd. Jeg kunne finde ud af at socialisere mig, jeg var virkelig socialt ukalibreret. Jeg sagde tit nogle dumme ting, der ikke gav nogen mening i klasselokalet, og det gjorde bare, at mine klassemates, kammerater, som de ikke engang var, altså jeg var virkelig hadet, jeg var i hvert fald ikke vældig, alt andet end vældig. Jeg fik så en god ven, som så var min eneste ven i 3 år gennem gymnasiet. Og hans storebror, han var allerede anerkendt dating coach. Nina Ture, som er min samarbejdspartner lige nu. Og jeg mødte så Neil, og han tog mig under sine vinger. Jeg kan huske, at vi boede på strået midt inde i byen. Og lang historie kort, jeg var ude hver evig eneste dag i 3 år, bare for at snakke med piger. Og det var lige meget, om det var bedstemor med hendes datter, om det var pigen, der stod med sin hund nede i køen ved for at udløse en pandflaske ned i Netto, eller hvor du nu var, eller i 7-Eleven. Og der skete faktisk det, at hver gang jeg var ude, så lavede jeg journal. Jeg lavede journal, og jeg skrev alt ned, hvad jeg lavede. Hvordan jeg åbner samtalen, og hvad piger gør, og hvad svarer de med. Og så kom jeg hele tiden med nogle nye måder at håndtere reaktioner på. Og jeg læste en masse ting omkring coaching, omkring salg, personlig udvikling, succesprincipper, avanceret psykologi, kvindelig psykologi. Og så prøvede jeg sådan set at tage de bedste ting fra alle verdener og samle dem sammen. Og det endte med faktisk, at jeg lavede et system inden for dating. Det var så slet ikke meningen, at jeg skulle gå i gang med at coach. Det er faktisk et uheld nærmest, at jeg endte, hvor jeg er lige nu. Fordi meningen var kun, at jeg skulle hjælpe et par af mine venner, som blev helt overrasket over, hvordan jeg fik alle de her resultater. Jeg kunne gå ud hver dag, lige meget hvor det er henne i verden. Så kunne jeg få en pige nu at gå på date med hende, tage hende med hjem, om det var midt om dagen, om jeg bare lige tog en tur ned til 7-Eleven i et par minutter, og så kom jeg hjem med en lækker pige. Altså, det var noget, som alle fyre lige normalt kan gøre. Men det tog sgu noget arbejde. Det kræver noget disciplin. Det kræver egentlig bare, at du er dedikeret, og du er motiveret til at arbejde med dig selv. Fordi det kræver egentlig ikke særlig meget, bare dedikation, og du bare tager et par handlinger hver dag hen imod dit mål. Så hvis dit mål det er at blive mere social, score en masse piger, få dig en federe livsstil, så handler det om bare om at tage nogle handlinger hver dag, som fører dig hen til det mål. Og det er jo derfor, jeg er her som coach for at motivere dig som person, som jo gerne vil i gang med det her. Og det er jo altid nemmere at nå et mål ved at kontakt en person, som har nået det mål, som du gerne vil opnå, og så bare gør, hvad vedkommende har gjort. Det er sådan set den nemmeste udvej. Det er så ikke nemt, det er enkelt, det er simpelt, men det er typisk de enkelte ting, som folk generelt ikke er villige til at gøre. Det er ligesom at gå i træningscenter. Det er jo så nemt at hoppe ned i træningscenter, men det skulle fandme, det er nemmere at blive sovende i sengen, helt ærligt, tænkt over det. Så det er sådan set de enkelste ting, som de fleste folk komplicerer, og det er faktisk meget enkelt at få succes med det her. Det er enkelt at få succes med piger, det er enkelt at få succes med dit dateliv, og bare generelt personligt få mere overskud og glæde i dit liv. Så det var så set de ting, jeg indså på baggrund af, at jeg begyndte at hjælpe en masse venner. Og det var selvfølgelig, meningen var, at det system, jeg havde udviklet, det skulle holdes hemmeligt, men mine venner, de kunne så godt deres kæft. Der lige fortalt så nogle andre, som så fortalte nogle andre, så lige pludselig blev det faktisk professionelt, det blev mit job, det blev min livsstil, jeg blev betalt for det, jeg laver. Og det var altså det var helt urealistisk som 20-21-årig at sælge coaching forløb til helt op til 100.000 kroner. Altså det var fuldstændig ud af min realitet, men det var faktisk det, som folk investerede, og det er super fedt at arbejde med mennesker, som er så seriøse omkring at udvikle sig selv.
og sådan set få mere i deres liv. Og det er sådan set, at jeg er også privilegeret til at arbejde med mennesker, som bare vil det her, som bare vil udvikle sig selv. Og det handler egentlig kun om at score piger. Jeg har egentlig bare den indstilling, at hvis du kan socialisere dig, og du har virkelig styr på dine sociale evner og de kompetencer, der skal til for at kommunikere de budskaber til andre mennesker, blandt andet, der kommer dating game 9, så kan du nå så langt i dit liv. Du kan nå så langt. Og det er lige meget, hvad du gerne vil lave i dit liv. Så tænk over det. Det er egentlig noget, som... Det er jo egentlig en del af dit liv, som du kommer til at deal med, som man siger på engelsk. Det er noget, du kommer til at arbejde med resten af dit liv. At møde nye mennesker. Dit datingliv. Det er også dit kærlighedsliv, det handler om. Men det handler også om at bygge dig et netværk, som professionelt kommer til at hjælpe dig og din karriere. Så det er sådan set det, jeg er her for. Jeg er altid under udvikling. Jeg elsker at lære. Jeg elsker at hjælpe andre mennesker. Jeg elsker at se andre mennesker på resultater. Det er det, der faktisk gør mig rigtig, rigtig glad. Bare at vide, at man har været med til en persons udvikling. Men det er selvfølgelig kun takket være dig selv, at du tager den beslutning omkring at udvikle dig selv. Så husk det. Bliv ved med at udvikle dig selv. Du har intet at miste. Du har intet at tabe. Det handler bare om at tage en beslutning. Gør, hvad du virkelig har lyst til. Følg dine drømme. Og bare give en gas. Og jeg er sådan set her på bloggen for at give dig en masse tips. Du er velkommen til at skrive en besked under vores comments, hvis du har nogle spørgsmål. Er du velkommen til at kontakte os på vores e-mail, hvis du har endnu flere spørgsmål omkring vores forløb, eller hvad det er nu, du gerne vil spørge. Du vil spørge, hvor gammel min mor er. Altså, det bestemmer du selv, hvad for det spørgsmål, du gerne vil stille os. Og så vil jeg glæde mig til at høre fra dig. Så have det godt så længe, og vi ses forhåbentlig.